for mig oplever jeg lidt famlen i forhold til, at man vil gerne gøre noget, men man har svært ved at bygge bro imellem sin forretning, sin strategi og så de her verdensmål. Og få det bygget ind i den daglige kontekst, når de skal lægge en plan, når de skal lægge en strategi. Prøv at tænke det ind, så det ikke bliver noget, de skal arbejde med parallelt,